Hej, jeg hedder Michael Sort, og jeg har Hirtshals Sejlmejeri. Jeg er blevet nomineret til at sætte en af de her rigtig fine sten i anledning af jubilæet i Hirtshals. Og det er Jens Peter Jarmenslev, der har nomineret mig, eller os, Hirtshals Sejlmejeri. For dem, der ikke ved, hvem og hvordan, så overtog jeg sejlmejeriet her 1. januar, efter Ole havde lyst til at gå på pension, og jeg er rigtig taknemmelig over den måde, at vi er blevet modtaget hernede, og vi kører firmaet videre i den samme ånd, som til hidtil har været kørt. Så folk skal have en stor tak og ros til dem, til de kunder, der kommer i butikken. Vi har valgt at sætte den på toppen af Hirtshalsvej, fordi at det med, at når du når Hirtshals på toppen af bakken der, og du ser ud over rundkørslen, og du ser ned over havnen, eller Color Lines færger, som du ser dernede, så ved du, at så føler du dig hjemme, og du kommer til et rart sted. Jeg har valgt at give stafetten videre til Thomas Pedersen for Wellenbo Woodwork, som jeg synes gør en rigtig stor indsats her i byen, og er et frisk pust, så den er her med at give videre til ham.